Ikke har en plan for et boligbyggeri, så firkantskontorer kan forsenes. Kan vi på Nørrebro og se, at det er hyggeligt? I gang med at rive hele byggeren ned. De kørte ind i scenen med valget de der bulldozer. Mens folk sad op på scenen, så styrte den sammen. Og så heldigvis faldt den ikke ned over folket. Hvis der var en, der havde været på vej ned ad stigen fra scenen, så var han blevet knust. Folk har så sat sig ned og holdt hinanden i armene, fordi vi ønsker ikke at bruge vold imod politiet eller mod andre, blot forsvare vores byggeplads. Så begynder politifolkene at bruge blokadekag på dem, der sad nede i kæde, og hive og flå og sparke den ud. Så kan du se, der kommer altså stadigvæk politibetjente, sådan 3-4 politibetjente ud med en af gangen. Og hvis man ikke følger særlig gudvilligt med, så er man sikker på at få eller mindre en halvrøv fuld på vejen. Lørdag den 3. maj kl. 13.30. Politiet bryder alligevel sit løfte om ikke at røre byggeren. Det er bededagsferie, og mange folk er taget på weekend i tillid til det, nogen kalder for demokratiet. I løbet af få minutter har politiet total kontrol med den sorte firkant. En jernring er lagt om byggeren. Alle indgange er spærret. I løbet af aftenen indfører politiet undtagelsestilstand. Folk jages ind i porte og opgange og gennembankes. Værtshuse ryddes. I nattens løb får mandskabet frit løb for deres indestængte aggressioner. Alt mod skræmmes ud af folk. Byggeren må for alt i verden ikke genopstå. Opløb vil blive slettet med magt. Vi agter at rydde gaden. Vi vil ikke acceptere dette samlet, og alt vil blive betragtet som opløb. Vi kan ikke garantere deres sikkerhed. Samle sig på Sankt Hans Torv. Vi vil ikke acceptere en samling på Sankt Hans Torv, og det vil blive slettet som opløb. Vi kan ikke acceptere, at borgerne samler sig, og de, der ikke vil udsættes for politiets magtanvendelse, må forsvinde fra Sankt Hans Torv. Vi kan ikke garantere deres sikkerhed. Slut. Jeg håber, de hørte dem. Jeg skal lige fortælle, at den sidste del af demonstrationen er i øjeblikket på vej over Dronning Louises bro. Og jeg vil